kejserens nye klæder. For mange år siden levede en kejser, som holdt så uhyre meget af smukke nye klæder, at han gav alle sine penge ud for ret at blive pyntet. Han brød sig ikke om sine soldater, brød sig ej heller om komedie eller om at køre i skoven, uden alene for at vise sine nye klæder frem. Han havde nyt tøj for hver time på dagen, og ligesom man siger om en konge, han er i rådet, så sagde man altid her: kejseren er i garderoben. En dag kom der 2 bedragere. De gav sig ud for at være vævere, og sagde, at de forstod at væve det dejligste tøj, man kunne tænke sig. Ikke alene farverne og mønstret var noget usædvanligt smukt, men de klæder, som blev syet af tøjet, havde den forunderlige egenskab, at de blev usynlige for et hvert menneske, som ikke duede til sit embede, eller også var utilladeligt dum. Det var jo nogle dejlige klæder, tænkte kejseren. Ved at have dem på, kunne jeg komme efter, hvilken mænd i mit rige, der ikke dur til det embede, de har. Jeg kan kende de kloge for de dumme, ja, det tøj må jeg straks væve til mig. Hele kejser, takový velký muž, to je třeba a lot of money. Tak kdyby taková maličkost. Tak. De satte også 2 vævestole op. Lod som om de arbejdede, men de havde ikke den mindste på væggen. Rask væk forlangte de den fineste silke og det prægtigste guld. Det puttede de i deres egen pose og arbejdede med de tomme væve, og det til langt ud på natten. Jeg vil sende min gamle ærlige minister hen til væverne, tænkte kejseren. Han kan bedst se, hvorledes tøjet tager sig ud, for han har forstand, og ingen passer sit embede bedre end han. Nu gik den gamle skikkelige minister ind i salen, hvor de 2 bedragere sad og arbejdede med de tomme væve. Gud, fader bevares, jeg kan jo ikke se noget, men det sagde han ikke. Nå, de siger ikke noget om det. Det er nydeligt, ganske allerkæreste. Det er det mønster af disse farver. Ja. Jeg skal sige kejseren, at det behager mig særdeles. Det fornøjer os, sagde begge væverne, og nu nævnte de farverne ved navn og det sælsomme mønster. Den gamle minister hørte godt efter, for han kunne sige det samme, når han kom hjem til kejseren, og det gjorde han. Když si to tak představíte, ty krásné šaty a ty všechny patterns and colors and různé materiály a kolik času já jsem na tom strávila, to potřebuje a lot of money. No a tak když si to tak představíte, ty noci a ty dny, co tady na tom strávím a jak krásné šaty potom budete mít, takovou maličkost, a little bit of more money. Tak. Jeg ser ingenting. Det er jo forfærdeligt. Er jeg dum? Dur jeg ikke til at være kejser? Det var det skrækkeligste, som kunne arrivere mig. Kære kejseren. Is it not beautiful? Det var
meget smukt, sagde kejseren. Det har min allerhøjeste bifald. De lod som de tog tøjet af væven. De klippede i luften med store sakse. De syede med sytråd uden tråd og sagde til sidst: se, nu er klæderne færdige. Se, her er bindklæderne, her er kjolen, her er kappen, og så videre. Det er så let som spindelvæv. Man skulle tro, man havde ingenting på kroppen, men det er jo just dyden ved det. Tak. Så gik kejseren i processionen under den dejlige tronhimmel. Alle mennesker på gaden og i vinduerne sagde: Gud, hvor kejserens nye klæder er mageløse. Hvilket dejligt slæb han har på kjolen, hvor det sidder velsignet. Men han har jo ingenting på, sagde lille barn. Det krøb i kejseren, til han syntes, de havde ret, men han tænkte som så: nu må jeg holde processionen ud. Og kammerherren gik og bar på slæbet, som der slet ikke var.